Så er vi simpelthen kørt til Høm. I den anledning har vi taget to smukke biler med ved siden af en utrolig smuk hvid kirke. Det passer selvfølgelig rigtig godt til anledning med det her hvide tema, vi har i dag. Vi har taget en Edge med, som er vores, skal vi kalde det, top model inden for Ford Cars. Så har vi taget den helt nye EcoSport med, som i begge udgaver faktisk er ST Lines. Det vil sige, det her lidt mere sportslige look. Sportslige køreegenskaber med nogle brede fælge og nogle mørke ruder og senere LED-lygter, jeg skal komme efter dig. Starter vi et lidt store segment her, så har vi en Edge, en 210 hestes diesel 2.0, som man faktisk overhovedet ikke er i tvivl om, at det er noget voldsomt muskelmasse, der kommer kørende her. Bilerne har senere LED-kørelys, som man kan se her på de her meget fremtonede karakteristiske blå lygter. Så har vi på den her en 20-tom alufælg, som sidder på 255-dæk. Meget, meget, meget stor og meget, meget rå på den her kæmpe bil. Bilen er en firehjulstrækker. Det kendes på AED-looket hernede, som er helt vildt. Så har vi en, hvis man kan se det på videoen, det ved jeg ikke, om man kan, men bilen er en perlemors-effektbil. Det vil sige, at den er hvid, men det er perlemor. Det vil sige, at der er noget blåt skær i. Så på en rigtig, rigtig flot solskinsdag, som ikke lige er i dag, Så skinner den her altså 100% igennem. Sindssygt flot farve. Så har vi bagpå også LED-lygter, og det er altså en lang lygte. Du har meget stort en lille oval her, og så går det altså hele vejen indover med den blå. Lidt eller Porsche, selvom man ikke må sige andre mærke. Og lidt Porsche freaks. Så har vi bagpå vores Edge logo. Og igen en virkelig, virkelig bred bagdel, kan vi kalde den. Det er nogle flotte former. Så har vi vores rørhaler, som ikke har noget med rørhaler at gøre, for der sidder sådan en lille trompet ind bagved og gemmer sig i hver side af bilen. Bilen har et bakkamera, og så har den selvfølgelig også en elbagklap. Dejligt stort bagagerum til diverse ferieture. Springer vi om på den anden side af bilen, så sidder der af god grund også 20 tom alufælge på. Så hvis vi springer op på toppen af bilen, så har vi bestilt bilen med et panoramatag. Det skal siges, at når du bestiller bilen med panoramatag, så vil du ikke få tagrening på. Bare så I ved det. Det er selvfølgelig en sindssygt fed bil til sommerturene og til vinterturene. I og med bilen er firehjulstræk, så er den jo også til sådan rimelig, ikke landrover terrængående, men den er terrængående, så du kan godt komme op over de her glatte bjerge eller mudderterræn og sådan ting. Hvis vi bevæger sådan op på fronten af bilen, der er parkeringssensor helt meget rundt, det vil sige både foran og bagpå. Toglygter, dog med almindelig halogen. En meget, meget stor og maskulin front, som gør ondt, hvis den rammer noget. En sindssygt fed front, hvis I spørger mig. Hvis vi åbner døren på bilen, og det gør vi jo, for så kan vi komme ind i den, så det første, der lige springer øjnene, det er faktisk nede i listen hernede, der står Edge med LED blåt lys. Så er der førerstolen, selvfølgelig elindstillig med memory, som justeres i døren. Fordi det jo er en Ford, som vi næsten kender det indeni, så er den altså også nemmere betjent for han hund, som har kørt Ford før. Selve radioen, som er Syn 3, 8-tommer touchskærm, det er jo fuldstændig samme som det, I kender fra Focus og Mondeo og de andre modeller, Kugaen for den sags skyld. Automatisk gear er et powershift, 6-trins gearkasse, som gør det utroligt godt til den her store bil. Skal vi åbenbart den også? Ja, det synes jeg. Så er det jo også en rummelig, skal vi kalde det, familiebil. Det vil sige, lige nu står førerstolen, som jeg skal sidde. Jeg har rimelig lange ben. Alligevel kan jeg så godt sidde bag mig selv og sidde godt. Jeg sidder ikke med knæene op i ryggen. Så det er altså en bred bil og en stor bil, som man kan godt køre langt i, uden at få ondt i ben eller ryggen. Lædersæder selvfølgelig også i. Det skal den jo have i sådan en luksusbil. Sætter vi os ind i bilen, fordi der er soltag, så har vi jo soltag, så kan vi selvfølgelig lukke på knapperne heroppe. Hvis vi lige starter med at lukke, så er der jo Star Sun Sky, når det er mørkt. Hvis ikke man gider at kigge på stjerner, eller bare gerne vil have fred og ro, så kan du køre duen hen. Jeg tror på en rigtig knap, det er den der. Så er det helt almindeligt tag. Eller taghive. Jeg skal så lige sige, at man sidder altså utrolig godt i de her meget, meget komfortable sæder. Når nu der er lukket, så er der altså, fordi sæderne er mørkt, så er der altså også meget, meget mørkt ind i bilen, selvom det er lyst taghimmel, vi har herinde. Men igen, en sindssygt fed og velbygget bil. Så har vi selve instrumentbrættet. Så har vi jo digitalt speedometer. Sådan halvt speedometer, halvt digitalt i hvert fald. Meget, meget let betjent. Du har et let betjent multifunktions læderret. Lane keeping, som hjælper dig med at holde i vognbanen. Du har en paddle shift,
Så hvis, hvis mor synes, hun skal ud og køre racerkørsel, jamen så kan hun gøre det. Selvfølgelig også faren. Det er nok primært ham. Jeg vil lige høre lyden af den 210 hestes dieselhakker. Så vi høre dem? Skal vi ja, vi skal lige høre det. Skal vi starte dem? Ja. Det er en meget stille motor måske. Kan det var meget stille 210 hestes. De er hjemme. Der er ikke nogen, der er på folk. Der er ikke nogen, der er i stald. De er hjemme alle sammen. Og de er klar til at ride det ud af, hvis man, hvis man beder dem om det. Skal vi høre den lyden? Skal vi høre den? Skal vi se lillebror af ham? Jamen springer vi fra storebror til lillebror, som er en vores nye, skal det være vores nye topseller inden for SUV-biler. Vores nye EcoSport, som vi har fået ind. Den er selvfølgelig klistret ind i alt, hvad vi lige havde på lager af reklamer. Bilen her er en ST-Line, ligesom Edge'en derovre. Har også Xenon LED-forlygter mod mere pris, som er bestilt hjem til den. Det er til at betale. Xenon LED-lygter, det får sin designpakke, som koster lige knap 4.000 kroner. Så for knap 4.000, så har du altså fede lygter til de mørke dage. Så har vi bestilt en 18-tom alufælg på den her bil. Den er også billig til at betale for fabrikken. Knap 2.500, så har vi 18-tom på bilen. Bilen her er jo en lille, kompakt bybil, men med højde som en Edge, Kuga, hvad man nu lige kender. Det vil sige, den er til at komme ind i og ikke ned i. Det er altså bare lige ind, hvilket jo er utroligt behageligt og komfortabelt. Vi venter lige med at hoppe ind i bilen. Ikke fordi jeg ikke vil, men vi skal lige rundt om den først. Springer vi lidt til bagenden af bilen, så er bilen en spoiler, så er den altså også lidt mere sportslig at kigge på. Igen en meget, meget pænt bagende, som er super, super fin. Du har det store EcoSport klistermærke siden af bilen. Springer vi over til lygten, så nej, den er ikke gået i stykker. Det er simpelthen håndtaget, der sidder inde. Bilen er født med en bagdør, og ikke en bagklap. Men i og med, at det også er en bagdør, jamen, så kan I jo køre til Tyskland og handle. Læg sæderne ned og køre en palle ind. Så er der jo bajser til fagen. Dog er der faktisk ikke mega bagagerum, men der er bagagerum, som er matchende Fiesta'en, som bilen faktisk er bygget på platform. Der er selvfølgelig en dobbeltbund i, så der faktisk kan blive lidt mere plads, end det der egentlig er. Så har vi bestilt et træk til den her, aftaligt. Det er også fra fabrikken af, og det er også til at betale, ligesom alufælden på bilen, eller senere for den sags skyld. Træk fra fabrikken koster knap 4.000-4.500, så det er faktisk noget billigere end at eftermontere. Så de skal jo selvfølgelig have hernede på landet. Så går vi om på den anden side af bilen. Jamen, der er ligesom på modsat side, der sidder også en 18-tommer på. Der sidder også ST-Line logo og store reklamer. Som I kan se, så er det jo en lille bil, men der er masser af plads, og man sidder også utrolig godt i de her sportsstole, som man får i ST-Line. Hvis vi åbner døren, så ligesom i Edson derovre, så sidder der et lille logo i døråbningen. Der står ikke Edge, der står ST-Line, ligesom i vores andre modeller. Nu så I forhåbentlig vores lille Fiesta-video for nogle uger siden. Der viste vi også en Fiesta ST-Line. Bilen her og Fiesta ude i kø, det er meget identisk indeni. Det vil sige, at alt fungerer på samme måde. Knapperne sidder ens. Og de kører meget, meget ens. Ikke helt ens på landevejen, men tæt på. Så til kenderne, til ham, der kan se det, så er bilen her også med en Autopark 4. Det vil sige, at den har BO-anlæg, som giver en usandsynlig god lyd. Og der er altså close-up på BO. Lille bil. God lyd, 140 hestes motor, så den er også rap. Det er en lille, hurtig bybil, som kører meget lige op med andre modeller. Sætter man sig bag i, er der selvfølgelig noget plads med sider. Vildt godt, ligesom på forstolene. Bringer vi det til priserne på de her to monstromer, jamen skal vi tage Strobo først, så har vi en pris på ham her på gaden, inklusive levering. 700.000, så er det din. Kommer ned til mig i dag, jamen så er det din på tirsdag. Det kan jeg godt nå med nummerpladen. Springer vi til lillebror over, så er han lidt mere human og skal ikke ned med lige så mange flasker. 260.000 inklusive levering, så er det din. To i mange verdener, faktisk ens biler. SUV-biler, sportslige udseende, rappe motorer, men to vidt forskellige verdener alligevel. Virkelig, virkelig fede biler til dagen og vejen. Bilerne er selvfølgelig rimelig spækket med udstyr, vil jeg sige. Men EcoSporten fås fra knap 211.000. Edson Hore fra 535. Jeg hedder Philip fra Zalandia Automobiler i Ringsted. Jeg glæder mig selvfølgelig til, at I kommer ned til en kop kaffe og en bedre slutseddel på en af de her to biler. Er der ikke noget der, der passer til jer, jamen så har vi jo stadigvæk alle vores andre modeller, som jeg håber, I har set vores lille videoklips af. Men I kan lige så godt vende jer til det, for der kommer rigtig, rigtig meget med det her videosammenføring undervejs. Selvom bilerne her står placeret i Ringsted på Hugingsvej, jamen så er det jo ikke kun her,
I kan købe bilerne. Vi har jo tre afdelinger, som sælger personbiler. Det er i Ringsted, det er i Næstved og det er i Slagelse. Skal den ombygges som van, eventuelt, så kan I altså også købe den i Sorø, som ren og gulplade afdeling. Men det skal den ikke. Så skal selvfølgelig være en hvidplade bil, det er jo fedest. Så kom ned til en af os, så giver vi en kop kaffe.